Selve ideen om demokrati stammer fra det gamle Athen i Grækenland ca. 500 år før Kristi fødsel. Det var dog ikke den samme form for demokrati, som den vi kender i dag. For eksempel var det kun mænd, der havde en stemme. Ideen om folkets indflydelse på beslutninger er dog stadig grundstenen til det demokrati, vi har i dag. Romerriget voksede så stort, og dermed også styreformen kejserdømme, der ikke ligefrem var demokratisk. Derfor blev demokratiet hurtigt glemt og var væk i flere århundreder. Romerriget faldt dog i år 480. I renæssancen blev den demokratiske styreform moderne igen og afprøvet af flere omgange. I den franske revolution blev demokrati også forsøgt, men mislykkedes. Napoleon kom til magten i 1799, og da den franske revolution var overstået, kom der politikere til med intentioner om at skabe det demokrati, vi har i dag. Folket begyndte at kræve mere og mere frihed i samfundet, og dermed voksede demokratiet som en bæredygtig styreform i især Europa. I 1849 blev enevælden afskaffet i forbindelse med grundloven, som indførte demokrati i Danmark og dermed starten på et demokratisk land. Demokratiet blev ved med at vokse med undtagelse af få udfald som f.eks. Hitlers diktatur under 2. verdenskrig. Den dag i dag er der demokrati i alle Europas lande og størstedelen af verden. Der findes stadig steder med blandt andet diktatur, men flere og flere lande vælger den demokratiske styreform.